Så hej alle sammen, og velkommen til den her video, der er vores boy Brick her, og i dag skal vi simpelthen tjekke et kæmpe Lego Star Wars sæt ud, som I simpelthen kan se her. Så ja, det her det er simpelthen sæt nummer 75290, Mos Eisley Cantina. Så i det her kæmpe sæt får man simpelthen 3187 klodser med, så får man simpelthen 21 minifigurer med, så ja, det er rigtig, rigtig mange minifigurer. Og det her sæt kom faktisk ud i år 2020, så ja, det er simpelthen 4 år siden det her sæt kom ud, men man kan simpelthen stadig få det inde på Legos hjemmeside og på ProShop og på en masse andre hjemmesider. Og så koster det her sæt simpelthen inde på Legos hjemmeside 3.100 kroner, men man kan faktisk få det her sæt meget billigere inde på ProShop, hvor man simpelthen kan få det her sæt til 2.400 kroner. Så jeg kan allerede sige på forhånd, at jeg virkelig, virkelig elsker det her Lego Star Wars sæt. Og ja, det er nok en af mine yndlings Lego Star Wars sæt. Altså, jeg har flere yndlings Lego Star Wars sæt, men det her, det er i hvert fald en af dem. Og ja, jeg synes bare, alt ved det her sæt er sindssygt, sindssygt fedt. Altså, det er bare et vildt fedt sæt. Og ja, der er så sygt mange fede detaljer i det her sæt. Minifigurerne er også rigtig af det fede. Og ja, jeg kunne bare blive ved med at sige gode ting om det her sæt. Men det vil jeg faktisk lidt vente med, fordi ja, det kommer jeg jo til at sige igennem hele den her video. Og også til sidst i den her video, hvor jeg snakker om, hvad jeg synes om det her sæt. Og valgjuen, og om jeg kan anbefale det her sæt til jer, der står ud. Så ja, jeg tænker egentlig bare, at jeg vil zoome ind, så vi simpelthen kan tjekke alle de fede detaljer ud i det her sæt. Og alt det, man får med i det her sæt. Så det her sæt består faktisk af mange forskellige builds. Så ja, for det første har vi selvfølgelig vores main build, som er Mos Eisley Cantina, som I selvfølgelig ser her foran jer. Og så har vi faktisk også nogle andre side builds. Så ja, vi har simpelthen to af de her speedere, man får med i det her sæt. Og så får man simpelthen også to af de her Mos Eisley bygninger med det her sæt. Så ja, man får rigtig meget med i det her sæt, som I kan se. Man får simpelthen faktisk også den her dewbag. Men i hvert fald tænker jeg simpelthen, at jeg starter med at tjekke de her fartøjer ud. Så tjekker jeg simpelthen de her bygninger ud. Og så bagefter tjekker jeg selvfølgelig Mos Eisley Cantina ud. Så ja, det er simpelthen den rækkefølge, jeg kommer til at tjekke tingene ud i den her video. Så det første build, vi simpelthen tjekker ud, guys, er simpelthen den her V35 Landspeeder. Så den her Landspeeder ser man ikke særlig meget i A New Hope, altså episode 4. Man ser den meget kort i baggrunden i Mos Eisley. Men i hvert fald synes jeg, det er virkelig fedt, at Lego har valgt at lave den her Landspeeder. Og ja, de har faktisk aldrig lavet den her speeder før og nu, altså i Lego-form. Så ja, det synes jeg bare er virkelig, virkelig cool. Så for det første har den her speeder et virkelig, virkelig fedt cockpit-piece. Altså det her piece er bare sindssygt, sindssygt fedt. Jeg har aldrig set det her sådan cockpit eller rode-piece før, tror jeg. Men i hvert fald har det bare en virkelig fed form. Jeg elsker også virkelig alle de her sådan trekantede former, der er her ude i fronten. Altså jeg kan virkelig godt lide sådan spidsen, hvor sådan trekantet den er. Og ja, så har vi også det her virkelig fede klistermærke her på siden. Og ja, den er selvfølgelig ens, den er speeder på begge sider, så ja, det her klistermærke er også heromme. Og ja, så kan man selvfølgelig bare nemt tage den her rode af, som man kan se her inde i cockpittet. Og ja, vi har simpelthen også et klistermærke her, som skal forestille sådan her en skærm. Og ja, man kan faktisk se nogle af Mos Eisley bygningerne på den her skærm, så det er rimelig fedt, synes jeg. Og ja, så kan man selvfølgelig bare nemt sætte en minifigur ind i den her Landspeeder, og så kan man simpelthen bare sætte det her rodepiece eller det her cockpit på igen. Og ja, det ser rimelig cool ud, synes jeg, når der er en minifigur inde i cockpittet. Jeg elsker virkelig også, hvor smooth siderne er på den her speeder. De bruger også nogle af de her virkelig fede sådan buede pieces. Og ja, igen er den bare så sindssygt, sindssygt smooth heromme på siderne, og det er bare virkelig, virkelig fedt. Og ja, jeg kan også virkelig godt lide, at vi simpelthen har den her sådan gul-orange streg, der simpelthen går igennem den her speeder. Den her farve ser virkelig, virkelig fed ud. Og ja, så har vi simpelthen også et klistermærke her, som I kan se, som bare giver nogle detaljer med noget af det her gule. Vi har også et klistermærke her, så ja, der er rimelig mange klistermærker på den her speeder, men de giver også nogle virkelig fede detaljer, synes jeg. Og ja, så er der simpelthen også plads til en minifigur, der kan stå her. Så ja, der er simpelthen plads til to minifigurer på den her V35 Landspeeder. Og ja, vi har også et klistermærke her, som skal forestille en kontrolpanel. Og ja, sådan her ser det simpelthen ud, hvis man sætter en minifigur heromme bagved. Og ja, jeg synes overall, det ser rigtig er det fedt ud, når der sidder en minifigur heromme bagved. Så har vi også den her virkelig cool sådan runde ting heromme. Jeg ved ikke helt, hvad det skal forestille. Det ser i hvert fald virkelig, virkelig fedt ud. Og ja, så heromme bagved har vi de her virkelig fede sådan grå firkanter, som jeg tror skal forestille nogle motorer, men jeg er en lille smule i tvivl. I hvert fald ser de virkelig, virkelig cool ud.
og ja, Lego har brugt nogle virkelig fede teknikker. Og så hvis vi kigger helt heromme bagved, har vi også nogle sorte pieces her, som jeg tror måske også skal forestille nogle motorer. Jeg er en lille smule i tvivl. Og så bruger Lego også nogle af de her virkelig, virkelig fede pieces, de nu har brugt til cockpits hernede i hvide, som bare giver en virkelig, virkelig fed effekt. Altså det ser bare virkelig, virkelig fedt ud, synes jeg, at de her sådan hvide pieces går sådan opad. Så ja, all kan jeg rigtig, rigtig godt lide den her V35 Land Speeder. Altså, den ser virkelig, virkelig cool ud. Den er meget anderledes. Og jeg synes overall, det er virkelig fedt, at man får den med i det her sæt. Så får man simpelthen også den her Unbreakian 9000 Land Speeder med i det her sæt. Og ja, det her det er faktisk et Greedos Land Speeder. Og ja, overall synes jeg, den her Land Speeder ser rigtig, rigtig fed ud. Den er meget interessant og meget anderledes i forhold til andre Land Speeder. Og ja, det ligner faktisk heller ikke rigtig en Land Speeder, for at være helt ærlig. Men i hvert fald synes jeg, den ser virkelig, virkelig cool ud. Jeg vil godt lide de her sådan runde pieces her i sort. De ligner sådan lidt øjne, men jeg er ikke helt sikker på faktisk, hvad det skal forestille. I hvert fald ser det virkelig, virkelig cool ud. Og ja, ellers er den simpelthen bare hvid. Altså, der er ikke så mange farver på den. Den er bare hvid, og så med de her sorte pieces. Og så har vi simpelthen også et par klistermærker på den, som er blå og røde. Så ja, det giver sådan lidt farve til den her Land Speeder. Og ja, de er rimelig fede, de her klistermærker. De var lidt irriterende at sætte på, fordi de er sådan lidt svære at line op. Men ellers ser de rigtig, rigtig fede ud, synes jeg. Og ja, hernede under har vi også et par detaljer. Jeg ved ikke helt, hvad det her det skal forestille. I hvert fald ser det virkelig cool ud. Og ja, så kan man simpelthen åbne den her Land Speeder. Man kan simpelthen bare åbne det her låg. Og så er der simpelthen et par detaljer herinde, som I kan se. Ikke vanvittigt mange. Vi har bare sådan en kontrolpanel. Og ja, så er der simpelthen plads til en minifigur. Så sådan her ser det simpelthen ud, når der sidder en minifigur i den her Land Speeder. Og ja, i det her tilfælde har jeg selvfølgelig lige sat Greedo i hans Land Speeder, fordi ja, det giver bare mest mening. Men i hvert fald, som I kan se, når Greedo står op, kan man simpelthen ikke lukke det her låg. Men jeg har lige testet det lige før. Hvis man sætter ham ned i den her Land Speeder, som man også godt kan, så kan man simpelthen godt lukke det her låg. Men jeg synes faktisk, at det ser rimelig fedt ud. At det her låg er åben, og så kan man lige se en minifigur, der sidder inde i den. Det synes jeg bare ser rigtig, rigtig fedt ud. Så ja, den her Land Speeder, synes jeg er rigtig, rigtig fed og meget sådan specielt i forhold til andre Land Speeder. Så som jeg simpelthen sagde i starten af den her video, får man simpelthen også de her to Mos Eisley bygninger med det her sæt. Og ja, lige nu sidder de her to bygninger faktisk fast til Mos Eisley Cantina bygningen. Men det kan man faktisk nemt lave om på, fordi ja, man kan simpelthen bare hive de her to bygninger nemt af eller væk fra Mos Eisley Cantina bygningen, så man simpelthen bare har dem separat. Så ja, den måde de simpelthen sidder fast på til Mos Eisley bygningen, er simpelthen ved hjælp af de her clips, der simpelthen tager fat i de her to bars, som I kan se her. Og ja, så kan man simpelthen bare hive de her bygninger væk eller af af Mos Eisley Cantina, så man har dem separat. Så sådan her ser det simpelthen ud, når man simpelthen tager de her bygninger af eller væk fra Mos Eisley Cantina. Og ja, jeg synes det er virkelig, virkelig fedt, at man nemt kan tage de her bygninger af eller væk fra Mos Eisley Cantina. Altså, det ville ikke have været så fedt, hvis Lego havde designet det her sæt på en måde, hvor de her bygninger sådan hele tiden hænger sammen med Mos Eisley Cantina. Så jeg synes det er virkelig, virkelig fedt, at man kan vælge, og man gerne vil have, de her bygninger sidder fast til den store Mos Eisley Cantina bygning. Og ja, det er også virkelig fedt, fordi ja, så kan man stille de her bygninger på sådan en skrå vinkel eller sådan noget ved siden af Mos Eisley, så de ikke altid sidder på den samme måde, sådan helt lige op ad Mos Eisley Cantina. Og ja, grunden til, at jeg hele tiden igennem den her video indtil videre har sagt to bygninger, er faktisk fordi, at det her det er to bygninger. Nogle vil måske nemlig tro, at det her det var én bygning, men det er simpelthen to bygninger. Og ja, de her bygninger kan man simpelthen også tage fra hinanden, så de ikke hele tiden hænger sammen. Så ja, som I simpelthen kan se heromme, har vi simpelthen nogle af de her clips, der tager fat i de her bars. Lidt ligesom som vi så herovre med Mos Eisley Cantina. Og ja, så kan man simpelthen bare skille de her to bygninger fra hinanden. Og ja, sådan her ser det simpelthen ud, når man tager de her bygninger fra hinanden. Og ja, nu kan I lidt bedre se, at det faktisk er to bygninger, og ikke bare én stor bygning. Men i hvert fald synes jeg også, det er virkelig, virkelig fedt, at man kan vælge imellem, om de skal sidde sammen eller dele dem op. For ja, hvis man deler dem op, så ligner det også lidt mere, at der er mange flere huse i de Mos Eisley Displays. Så ja, det synes jeg er virkelig fedt. Så den første bygning, vi simpelthen starter med at tjekke ud, guys, ud af de to, er simpelthen det her lille Mos Eisley hus. Det er i hvert fald det, de skriver, at den her bygning skal forestille i brugsanvisningen. Og ja, jeg har faktisk en teori, at det her hus måske passer til den her Java, eller det simpelthen er den her Javas hus, men det er igen bare en teori, jeg har. Men i hvert fald synes jeg, at den her bygning ser sindssygt cool ud. Jeg elsker virkelig for det første color scheme'et,
med det her tan, med det her dark tan, også med noget af det her lysegrå. Altså det er bare et virkelig, virkelig fedt color scheme, som vi selvfølgelig også ser på Mos Eisley kantine og igennem hele det her sæt, men i hvert fald elsker jeg bare virkelig det color scheme. Så for det første kan jeg virkelig, virkelig godt lide den her dør, vi har til den her bygning. Jeg elsker, at det skal virkelig barkens former, og ja, vi har simpelthen også sådan en lille klistermærke, som skal forestille sådan en dørknap, som ser virkelig, virkelig fedt ud. Og ja, ellers har vi også et vindue, som I kan se, og ja, så elsker også virkelig, at vi har de her sådan små studs op, som sådan lidt skal forestille, at muren er gået en lille smule i stykker. Det er bare virkelig, virkelig fedt. Og ja, så har vi simpelthen også sådan en ventilationsting af en art, som også ser rigtig, rigtig cool ud. Vi har både nogle reservedele hernede i den her kasse, og ja, så har vi ellers også bare nogle flere fly reservedele herude, som ser rigtig, rigtig cool ud. Og ja, det er bare en virkelig, virkelig fed detalje. Ellers har vi et par antenner her. Vi har også noget greebling og sådan lidt teknologi heroppe på taget, som jeg virkelig godt kan lide. Jeg elsker også virkelig sådan den her runde ting, der er heroppe. Det ser bare virkelig, virkelig fedt ud, at formerne går sådan hele vejen rundt. Og ja, så ser taget heroppe også virkelig, virkelig fedt ud med nogle af de her virkelig fede sådan slopes, som giver bare nogle virkelig fede former. Og ja, så har vi også noget mere teknologi heroppe, også med noget ventilation, som simpelthen er et print. Og så kan man simpelthen også tage taget af den her bygning, så man nemt kan komme ind i den. Og ja, som I kan se, er væggen også her om bagved bare åben, eller der er ikke nogen væg her om bagved. Men i hvert fald kan man først tage den her section af, og så kan man simpelthen også tage den her section af, og så kan man simpelthen nemt komme ind i bygningen og se inde i den. Og ja, indvendigt ser det virkelig, virkelig cool ud. Vi har et lille bord her, hvor der står et glas. Der står også en grøde. Og ja, ellers har vi bare nogle clips, der holder nogle forskellige ting, såsom en skovl, nogle af de her sådan kigger der. Og så simpelthen også sådan her en motorsav. Og ja, så har vi simpelthen også sådan her en lille pose, hvor man kan have nogle accessories i, eller noget i den stil. Og så simpelthen inde i det her andet rum, der er lidt svært at se, men vi har også en form for sådan en vindueskarm eller et bord af en art. Og ja, så har vi altså bare nogle kasser herinde. En af dem holder sådan her en crowbar. Og så er der simpelthen også en pose med noget, jeg tror, der skal forestille en kyberkrystal, som jedierne selvfølgelig bruger til deres lyssværd. Så ja, det er virkelig, virkelig fedt at se inde i den her bygning, at der er sådan et lille easter egg med den her kyberkrystal. Så ja, den ser virkelig, virkelig fed ud i min mening. Det er sådan et krystalpiece, vi har fået før i Lego, men i hvert fald er det bare et virkelig fedt lille easter egg. Så den næste bygning, så vidt jeg forstår, skal forestille en Java shop. Så ja, det synes jeg er virkelig, virkelig cool. Og jeg synes overhovedet, at den her bygning ser rigtig, rigtig fed ud. Så for det første har vi simpelthen det her virkelig, virkelig fede stofpiece, der hænger heroppe over shoppen. Og ja, det ser bare virkelig fedt ud, det her stofpiece, synes jeg. Det kan jeg virkelig, virkelig godt lide. Og så har vi simpelthen sådan her et shop-vindue, fordi ja, det her det skal selvfølgelig forestille en shop. Så ja, det er simpelthen her, man går hen til det her vindue, og så kan der simpelthen stå en Java inde i butikken og sælge nogle reservedele igennem det her vindue. Så ja, det synes jeg bare er virkelig, virkelig cool. Og jeg taget på den her bygning, ser også virkelig, virkelig fedt ud. Det er simpelthen en af de her kuppeltage, som vi ser meget i Mos Eisley-byen. Og ja, man kan simpelthen åbne det her tag, så man kan kigge ind i butikken, som I simpelthen kan se her, men man kan faktisk også åbne hele bygningen, som jeg vil gøre lige om lidt, så man nemmere kan se ind i den. Her på siden sker der ikke sygt meget, vi har nogle vinduer sådan lidt, og så simpelthen her om bagved har vi simpelthen en dør ind til shoppen. Og ja, det her dørdesign har vi faktisk også i Mos Eisley kantine bygningen, så jeg vil have simpelthen tre af de her slags døre i det her sæt. Og ja, der er faktisk noget rimelig fedt ved de her døre, fordi ja, man kan selvfølgelig åbne dem ved at hive i det her piece. Nogle gange kan de sidde sådan lidt fast, men det plejer at være okay nemt at åbne de her døre. Og så sidder der simpelthen en klods inde i den her dør, og en klods inde i bygningen, som gør, at den her dør kan sætte sig fast, så den simpelthen kan stå åben sådan her hele tiden. Og ja, det synes jeg bare er virkelig, virkelig fedt. Og ja, den her sådan feature med den her dør, ser vi simpelthen også på de andre døre i det her sæt. Og ja, det er bare virkelig, virkelig fedt. Og ja, så kan man bare skubbe den her dør ned, og så lukker den simpelthen bare. Så det synes jeg er rigtig, rigtig fedt. Og så har vi simpelthen også nogle reservedele herude foran bygningen, som også ser virkelig, virkelig fedt ud. Vi har også en Imperial Crate med et virkelig fedt print. Og jeg elsker bare virkelig alle de her reservedele, at de sådan hænger på den her trappe. Der er også nogle, der hænger ned her. Det ser bare virkelig, virkelig fedt ud. Og ja, det er faktisk rimelig nemt at komme ind i den her Java Shop. Man kan simpelthen bare hive her, og så simpelthen bare åbne den.
Og så kan man også lige tage det her kuppeltag op, så man nemt kan komme ind i den. Så ja, for det første har vi simpelthen det her sted, hvor Jarvan kan sælge forskellige ting ud af vinduet. Og ja, som I kan se, står der en stol, hvor man simpelthen lige kan stille en Jarva. Så ja, det synes jeg er rimelig fedt, at der kan stå en Jarva, og så kan man lege eller lade som den her Jarva sælger nogle forskellige reservedele. Og ja, ellers har vi bare en vindueskarm herinde med en kop. Vi har også nogle af de her kigger der. Og ja, ellers har vi også bare en kasse med sådan her en wenchie. Så ja, der er ikke sygt meget herinde. Og ja, så hvis vi simpelthen kigger herover i det her rum, har vi simpelthen en gun, der sidder på en klip, og så simpelthen en kost. Så nu er det simpelthen endelig blevet tid til at tjekke main build ud i det her sæt, som selvfølgelig er Mos Eisley Cantina. Så ja, den måde, jeg simpelthen kommer til at tjekke Mos Eisley Cantina ud på, er simpelthen først ved at tjekke Mos Eisley Cantina ud udvendigt, så simpelthen viser jeg, hvordan man åbner Mos Eisley Cantina, og så simpelthen vise jer alle de små detaljer indvendigt i Mos Eisley Cantina. Så det første, vi simpelthen starter med at tjekke ud, guys, her udvendigt på Mos Eisley Cantina, er simpelthen hovedindgangen. Så ja, for det første har vi en masse stops her ude foran hovedindgangen, som er virkelig, virkelig fedt, fordi ja, så kan man pose en masse minifigurer. Og ja, så elsker jeg også bare virkelig det her sand, vi har herude. Jeg elsker virkelig, at de bruger alle de her trekantede pieces, og vi også har nogle af de her dark tan pieces. Så selve indgangen ser også bare så sindssygt fed ud. Vi har simpelthen et klistermærke heroppe, hvor der simpelthen står Cantina, tror jeg, på Star Wars-sprog, eller er det Mos Eisley Cantina? Jeg er ikke helt sikker. I hvert fald ser det her klistermærke bare virkelig fedt ud. Vi har også et klistermærke hernede, som skal forestille sådan en dørknap, hvor man simpelthen kan åbne døren. Og ja, så elsker også bare virkelig, hvordan sådan en dørkammen ser ud. Den ser bare virkelig fed ud. Og ja, så kan man simpelthen åbne den her dør, helt ligesom man kan på den her Jarvis Shop, hvor man simpelthen bare kan hive den op. Og så har vi simpelthen en klods, der sidder inde i døren, og en klods, der sidder i selve bygningen, som simpelthen gør, at den her dør kan sidde fast. Og ja, her kan I lige se, hvordan det ser ud, når døren er oppe her. Men i hvert fald kan jeg bare virkelig godt lide de her døre, der er med i Mos Eisley Cantina. Og ja, ellers har vi også bare de her virkelig, virkelig fede ringe, der hænger herude foran den på de her stolper. Og ja, jeg tror, det skal forestille sådan nogle ringe, hvor man kan hænge nogle dyr fast til. I hvert fald ser de bare virkelig, virkelig fede ud. Og ja, så kan jeg også bare virkelig godt lide, hvordan væggene ser ud her. Igen med nogle af de her runde stot, som sådan skal forestille, at væggen er gået en lille smule i stykker. Vi har også et vindue, og så er de her sådan orange brune pieces, som ser virkelig, virkelig fede ud. Og ja, så elsker jeg også bare virkelig, at væggen her sådan går lidt indad, og vi har noget af det her dark tan. Det ser bare sindssygt fedt ud. Og så hvis vi simpelthen går til venstre fra hovedindgangen til Mos Eisley Cantina, har vi simpelthen den her fold til den her duvbag, man får med i det her sæt. Og ja, jeg tænker faktisk, at lige om lidt, jeg lige vil tjekke den her duvbag ud, men først vil jeg lige vise den her venstre side af Mos Eisley Cantina. Men i hvert fald ser den her fold virkelig, virkelig fed ud, i min mening. Vi har sådan den her virkelig, virkelig fed væg, der går hele vejen rundt om. Igen har vi en af de her runde pieces, som ser virkelig, virkelig fed ud. Og ja, ellers har vi bare en masse sådan fede sanddetaljer. De bruger nogle trekantede pieces. Og ja, der er også noget sand, der går sådan lidt op af bygningen, som ser virkelig, virkelig fedt ud. Vi har også et par smooth pieces. Og ja, så har vi ellers også bare et fodersted til den her duvbag, hvor vi har noget vand, også en knogle, som skal forestille noget mad af en art. Og ja, det ser også bare virkelig, virkelig fedt ud. Og ja, sådan her ser det simpelthen ud, hvis man sætter den her duvbag. Der er simpelthen sådan et sted, hvor dens fødder sådan lige kan stå. Og ja, den ser bare virkelig, virkelig fed ud, synes jeg, den her duvbag, når den står i den her fold. Det ser bare så vanvittigt, vanvittigt fedt ud. Og så ser væggen også herude virkelig, virkelig fed ud på Mos Eisley Cantina. Som I simpelthen kan se, har vi en masse små detaljer. Vi har et par af de her sådan dark tan pieces. Også nogle af de her sådan orange brune pieces, som har en virkelig fed tekstur. Også sådan en lille restenart. Så har vi også en masse vinduer. Nogle af de her runde stot, som skal forestille igen, at væggen er gået en lille smule stykker. Jeg tror også, det her skal forestille nogle stolper af en art, der står ude på Mos Eisley Cantina. Og ja, så har vi altså også bare et vindue herover. Så ja, der er vildt mange fede detaljer herude. Og ja, ellers er væggen også bare virkelig, virkelig smooth. Og så har vi simpelthen også herude på siden sådan her en Monster Vaporator, som vi simpelthen ser i Star Wars A New Hope. Og ja, det er simpelthen de her maskiner, der skaffer vand til dem, der bor på Tatooine, så vidt jeg husker. Og i hvert fald ser det her build bare virkelig, virkelig fedt ud i min mening. Jeg elsker virkelig alle de her forskellige
pieces Lego, som man har brugt. De har brugt sådan her et hjul, for eksempel til en bil, også et tandhjul. Og ja, så synes jeg bare, den ser så sindssygt fed ud, og det ligner virkelig godt en Moisture Vaporator. Og ja, der er simpelthen bare et par sanddetaljer sådan rundt om den, som også ser virkelig, virkelig fed ud. Og så hvis vi simpelthen bare går videre rundt om vores Icy Cantina, sker der faktisk ikke sygt meget om på de her vægge. Vi har simpelthen bare nogle af de her pieces, som der bliver brugt, så man kan åbne vores Icy Cantina. Men ellers sker der ikke sygt meget. Vi har noget tekstur, et par vinduer. Men til gengæld, hvis vi kigger på bagsiden af vores Icy Cantina, har vi rigtig af de mange detaljer. Så for det første har vi simpelthen bagdøren heromme til vores Icy Cantina. Og ja, den her dør er helt ligesom de andre døre, vi allerede har tjekket ud 2 gange i den her video. Og jeg synes bare, alle de her døre er så sindssygt, sindssygt fede. Og ja, den her dør fører faktisk ind til bartenderen Wuhos baglokale. Så det er rimelig cool. Og ja, ellers har vi bare sådan et kontrolpanel heromme bagved. Og ja, muren heromme er også bare virkelig, virkelig cool. Den minder virkelig meget om alle de andre mure, vi allerede har kigget på. Den har selvfølgelig lidt tekstur rundt omkring, og ja, ellers er den bare virkelig, virkelig smooth, og ja, den ser bare virkelig, virkelig fed ud, i min mening. Og så har vi ellers også bare alle de her kasser og alt det her skrammel om bag ved Mos Eisley Cantina. Og ja, det kunne bare virkelig, virkelig godt ligne noget skrald, man også kunne se i Mos Eisley i Star Wars filmen. Så ja, det er bare virkelig, virkelig fedt at se alt det her om bagved. Vi har for det første sådan lidt noget teknologi her, en rund kasse. Så har vi simpelthen sådan her en Imperial Crate. Og nede i den her crate har vi simpelthen sådan her nogle sorte kikkerter. Så har vi simpelthen også bare den her brune kasse. Og ja, jeg tror måske også, at vi har noget hernede. Ja, vi har simpelthen sådan her en wrench hernede. Så det er også rimelig cool. Så har vi simpelthen også den her kasse herover. Og ja, nede i den er der også bare nogle af de her kigger, der binoculars i hvide. Så det er også rimelig cool. Og ja, så ved jeg ikke helt, hvad det her det skal forestille. Det skal forestille en eller anden tank af en art, tror jeg. Og så har vi simpelthen endnu en af de her Moisture Vaporators her om bagved. Ligesom den, vi selvfølgelig har her foran. Og ja, den her Moisture Vaporator er sindssygt, sindssygt cool i min mening. Den er sindssygt, sindssygt detaljeret. Og ja, den er faktisk også en lille smule anderledes i forhold til den, der er herover. Fordi ja, den her, den er simpelthen en lille smule tykkere og lidt større. Den er især lidt tykkere hernede i bunden, som jeg synes er så sindssygt, sindssygt fedt. Jeg kan virkelig, virkelig godt lide det. Vi har også et par ekstra detaljer hernede, såsom nogle knapper her og den her røde knap, som ser virkelig, virkelig cool ud. Så noget, der er virkelig, virkelig fedt ved de her Moisture Vaporators og de her kasser og den her dewbag-fold, det er simpelthen, at man kan bytte rundt på dem, så simpelthen customize, hvor de skal sidde. Så ja, man kan for eksempel tage de her kasser her omme bagved, og så simpelthen sætte dem foran, og så simpelthen sætte den her dewbag-fold her omme bagved. Så ja, man kan simpelthen bytte rundt på alle de her sections, og ja, det kan man selvfølgelig også med de her Moisture Vaporators. Så for eksempel kan man tage den her store og sætte den herover, hvor den lille simpelthen står, og så have den lille her. Så ja, det synes jeg er sindssygt, sindssygt fedt. Og ja, så kan man selvfølgelig også vælge til alle de her sections helt af, hvis man ikke har så meget displayplads. Og så simpelthen som den sidste væg i det her sæt heromme bagved, sker der ikke voldsomt meget. Vi har igen bare noget tekstur på den her væg, et vindue, et par sanddetaljer hernede på jorden, og så simpelthen sådan her en ring, der sidder på sådan en stolpe igen. Og så er det også virkelig, virkelig fedt, at væggen er en lille smule rund her og buer sådan lidt rundt. Det ser bare virkelig, virkelig cool ud. Og så simpelthen som den sidste ting, vi skal tjekke ud her udvendigt, så skal vi selvfølgelig tjekke taget ud. Og ja, der sker ikke sygt meget op på det her tag. Vi har for det første 2 af de her kuppeltage, som jeg virkelig godt kan lide, og ja, dem kan man selvfølgelig åbne. Og så har vi simpelthen her i midten sådan her et soltag af en art. Og ja, det ser vi selvfølgelig ikke i Star Wars episode 4 og New Hope på Mos Eisley Cantina. Altså, i Star Wars filmen er det selvfølgelig bare et helt lukket tag, men Lego har simpelthen valgt at lave det her soltag, så man nemt kan se ind i Mos Eisley Cantina og se alle de minifigurer, man nu har sat op derinde. Og ja, det synes jeg bare er virkelig, virkelig fedt. Så ja, jeg har det helt fint med, at det her tag ikke helt passer til Star Wars og New Hope, eller hvordan Mos Eisley Cantina nu ser ud. Jeg kan godt lide, at man kan se ind. Og ja, så har jeg vel også bare de her standarde glatte tage hele vejen rundt her, der går over alle de her sådan båse, vi har inde i Mos Eisley Cantina. Og ja, der er rimelig mange fede detaljer. Vi har for eksempel den her guldrest, der ser rimelig fed ud. Og ja, ellers har vi bare et par dark tan pieces og nogle tan pieces. Altså igen, sker der ikke sygt meget heroppe på taget. Det er bare sådan meget glat og smooth, som er virkelig, virkelig fedt. Så nu er det simpelthen blevet tid til at åbne Mos Eisley Cantina op, så vi simpelthen kan tjekke alle de små fede detaljer ud indvendigt. Så det første, man simpelthen skal gøre for at åbne Mos Eisley, er simpelthen først bare at tage det her sådan soltag af. Og ja, det kan man bare nemt tage af, fordi ja, det sidder faktisk ikke fast. Man kan bare lige tage det ud af det her sådan hak, det sidder i. Og ja, så er det næste step simpelthen, det
ikke noget, man behøver, men det er rimelig smart, hvis man nemt vil se ind i Mos Eisley kantine, også når det er helt åbent op. Og det er simpelthen at tage de her andre små tage af, der sidder ovenover de her sådan båse. Og ja, de er vildt nemme at tage. De sidder ikke særlig godt fast. De sidder bare sådan fast til to studs. Og ja, man kan simpelthen også tage det her tag herover af, der sådan også sidder på sådan her en speciel vinkel. Og så har vi simpelthen fået taget alt taget af. Og så kan man simpelthen bare tage fat heromme, og så simpelthen hive. Og så hiver man simpelthen sådan her en teknikpin ud af det her hul, som der sidder her. Og ja, her kan I også lige se teknikpinden. Og så kan man simpelthen bare skubbe hele den her section sådan herover. Og ja, man kan sådan lidt selv vælge, hvordan man vil åbne Mos Eisley kantine. Man kan fx gøre det på den her måde. Men man kan også skubbe sådan den her væg hele vejen tilbage. Nu er det sådan lidt svært, når jeg lige har kameraet. Så sådan her. Så Mos Eisley kantine simpelthen ser sådan her ud, når det er åbent. Så det sådan er sådan her på langs. Og man simpelthen har baren i midten. Så ja, det er bare sindssygt, sindssygt fedt. Og ja, det er den her måde, jeg nok bedst kan lide, når man har Mos Eisley åben på. Der er i hvert fald virkelig, virkelig meget plads til også at pose minifigurer på ens bord. Og ja, det er også den, jeg lige kommer til at vise jer det her sæt indvendigt igennem. Fordi ja, det er bare sådan en lille smule nemmere at vise jer det her sæt igennem indvendigt, når det simpelthen er på den her måde på langs. Så det første rum, man simpelthen kommer ind i, guys, når man simpelthen går ind af hovedindgangen i Mos Eisley kantine, er simpelthen det her venteværelse af en art. Og ja, jeg kan simpelthen ikke få en bedre kameravinkel end det her, så ja, det må I undskylde. Så ja, I kan nok ikke se så godt alle de små detaljer, der er inde i det her venteværelse. Men i hvert fald har vi simpelthen for det første tre af de her brune stole, som man simpelthen kan sætte minifigurer på. Og så har vi simpelthen sådan her introiddetektor. Det er simpelthen den her grå dims, der er herovre. Og ja, der er faktisk også to klistermærker på den her droiddetektor, men dem kan jeg desværre ikke vise jer. Det kan være, når jeg redigerer den her video, at jeg sætter et bedre billede ind af den her droiddetektor, så man kan se de her klistermærker, men det ved jeg ikke helt endnu. Men i hvert fald kan jeg virkelig, virkelig godt lide det her venteværelse. Så går man simpelthen ned af de her virkelig, virkelig fede trapper, og så kommer man simpelthen ind i Mos Eisley kantina. Og ja, den første ting, vi simpelthen har herinde, er simpelthen de her to grå stole og det her bord. Vi har simpelthen også en lille lys på det her bord, som ser virkelig, virkelig fedt ud. Og ja, det er rimelig fedt at se, at vi har sådan to stole og borde, der ikke er inde i en bås. Så ja, det kan jeg bare virkelig, virkelig godt lide. Og så hvis vi simpelthen går lidt tættere på, har vi simpelthen også en lampe, der sidder på sådan en klip. Så har vi simpelthen også sådan her en Imperial Crate, hvor der er nogle af de her hvide kigger der, eller binoculars nede i. Og så kommer vi simpelthen til vores første bås i det her sæt. Og ja, vi har selvfølgelig en masse af de her båse igennem hele det her sæt. Men den her bås er faktisk den eneste, hvor der er plads til fire minifigurer. De andre er der simpelthen kun plads til to i. Så ja, det synes jeg er virkelig, virkelig cool. Og ja, den her bås er simpelthen også den bås, hvor Chewbacca, Han Solo, Luke Skywalker og Obi-Wan Kenobi simpelthen forhandler om at tage til Alderaan. Så ja, det er rimelig cool, at der simpelthen er plads til alle de fire karakterer. Og ja, jeg elsker bare virkelig de her bænke eller de her stole og de her langbord. Ser også virkelig fedt ud med nogle af de her drinks. Og ja, så har vi også et virkelig, virkelig fedt lys. Og ja, så har vi også en rimelig fed sådan lampe, der hænger herinde. Den er måske en lille smule svær at se. Og ja, så kan jeg også virkelig, virkelig godt lide den her sådan runde åbning, der er til den her bås. Især fordi den simpelthen sidder på den her virkelig, virkelig fede skrå vinkel. Og så simpelthen ved siden af den her firemandbås, har vi simpelthen en tomandsbås. Og ja, igen elsker jeg virkelig, virkelig den her sådan buede åbning. Den ser virkelig, virkelig fed ud. Og ja, så elsker jeg også bare virkelig, virkelig de her stole, der er inde i den her bås. Jeg elsker, jeg skal virkelig bare deres former. Og ja, så ligner de også bare virkelig godt de stole, vi ser i Star Wars og New Hope. Så har vi simpelthen også et bord inde i den her bås, som Lego simpelthen har lavet ved hjælp af sådan her et hjulpiece til en bil. Så ja, det er bare virkelig, virkelig cool. Vi har også sådan her et lys på det her bord. Og så om bagved har vi simpelthen også sådan her en vindueskarm af en art, hvor der simpelthen står sådan her en kaffekop på. Så det er rimelig cool. Og ja, så har vi simpelthen også sådan her en lygte indvendigt i den her bås. Og ja, vi har også nogle af de her lygter her udvendigt. Så har vi simpelthen endnu en af de her tomandsbås heromme. Og ja, den er faktisk nærmest helt ens med den her bås her. Der er bare et par andre drinks her indvendigt, som I simpelthen kan se. Herover er der simpelthen både en kaffekop og sådan et guldkrus, og ja, vindueskarmen ser også sådan lidt anderledes ud, der er deromme bagved. Men ellers er de nærmest helt ens. Og så har vi simpelthen også det her virkelig, virkelig cool hjul, der simpelthen sidder her i midten, som simpelthen også er sådan her et, ja, bilhjul, som Lego har brugt. Og jeg ved faktisk ikke helt, hvad det skal forestille i Star Wars-universet. I hvert fald ser det også virkelig, virkelig fedt ud. Og ja, ellers har vi også bare nogle rimelig fede detaljer med noget af det her sådan dark tan. Og nu er vi simpelthen nået til at tjekke selve baren ud. Og ja, den her bar synes jeg er så sindssygt, sindssygt fed. Det er virkelig en af de fedeste ting, der er herinde
indvendig i Mos Eisley Cantina. Så ja, for det første elsker jeg bare virkelig den form, som baren har. Jeg elsker virkelig den her runde form. Og ja, så kan jeg også virkelig godt lide, at den her bar er hvid. Det er bare en virkelig fed farve, synes jeg, til den her bar. Og ja, så har vi ellers også bare det her virkelig, virkelig fede sådan lange piece, der sådan vikler sig hele vejen rundt om baren. Og ja, det er også i sådan lidt en sølvmetalfarve, som jeg virkelig godt kan lide. Og ja, der er ellers også bare masser af plads hele vejen rundt her, til der kan stå minifigurer, så det er også virkelig, virkelig fedt. Vi har simpelthen også en låge herovre, så man simpelthen kan komme ind i baren, eller bartenderen kan komme ind i baren. Så det er rimelig cool, så den kan man bare nemt åbne og lukke. Og ja, så har vi selvfølgelig alle drinksene her i midten, og alle de her maskiner, der kan lave drinks. Og ja, jeg elsker virkelig bare alle de her maskiner, altså alle de forskellige pieces, de har brugt. Og ja, alle de her maskiner er også bare sindssygt detaljeret. Jeg elsker også virkelig alle sølvklodserne og guldklodserne. Og ja, de bruger mange interessante klodser, så som for eksempel den her gun i guld. De bruger også en lanterne herovre. Jeg ved ikke, om det er en lille smule svært at se, som også er virkelig, virkelig fedt. Og ja, så er der også en masse plads indvendigt i baren til Wuhan kan stå. Der er også en masse stops, man kan stille ham på. Og ja, vi har selvfølgelig også en masse drinks, som er virkelig, virkelig fedt. Og så simpelthen på den her væg herom har vi også en masse ekstra drinks. Vi har simpelthen også det sted, hvor man simpelthen skal betale, tænker jeg, hvor vi har sådan en konsol. Vi har også et par skuffer og sådan lidt. Jeg elsker også den her drink, der hænger på den her væg. Så ja, overall synes jeg bare, at den her bar virkelig er det fedeste, der er indvendigt i Mos Eisley Cantina. Og så hvis vi simpelthen går videre, har vi simpelthen sådan her en scene til de her Biff Musicians, som selvfølgelig spiller den her rigtig, rigtig ikoniske Cantina-song, som selvfølgelig er nu i dag er sindssygt, sindssygt ikonisk og også rigtig, rigtig populære. Men i hvert fald er det virkelig, virkelig fedt, at alle tre Biffs kan stå på den her scene. Og så hvis vi simpelthen lige hurtigt tager dem af, så hvis man kan tjekke scenen ud, så ser selve scenen faktisk også virkelig, virkelig fed ud, synes jeg. Jeg elsker, at jeg skal virkelig de her sådan orange-brune towels, der simpelthen er. De ser virkelig, virkelig fed ud. Og jeg så elsker, at man også, at den her scene er i sådan to lag. Det er bare rigtig, rigtig fedt. Og så som de fleste nok kan se, har vi faktisk også et rum herinde. Og ja, det her rum, det er simpelthen Wuhos baglokale, som jeg simpelthen også snakkede om før. Og ja, det er rimelig svært at vise jer, hvordan Wuhos baglokale ser ud indvendigt, fordi ja, det er virkelig svært at få kameraet herinde. Men nu gør jeg det lige her oppefra. Men som I måske kan se, er der simpelthen sådan en hylde af en art heromme, med en masse ekstra drinks og sådan lidt. Der er vist også en kasse heromme og en kost, men nu er jeg ikke helt sikker. Men i hvert fald er det en lille smule svært for mig at vise jer. Men måske har jeg sat et billede ind, når jeg redigerer den her video. Jeg ved det ikke helt. I hvert fald er det virkelig, virkelig fedt, at vi har det her baglokale. Og ja, det er vist også Lego, der har fundet på det her baglokale. Altså, vi har aldrig set Wuhos baglokale i Star Wars-filmen, så ja, Lego fik faktisk lov til helt selv at designe det her baglokale. Så det er rimelig fedt, så måske er det faktisk et canon til Star Wars. Det stod i hvert fald i brugsanvisningen, at Lego helt selv fik lov til at designe det her rum af Star Wars. Så ja, igen er det bare sindssygt, sindssygt fedt. Så har vi simpelthen endnu en af de her mærkelige sådan dimser, der hænger heroppe på den her væg. Jeg ved ikke helt, hvad det skal forestille. I hvert fald har Lego brugt sådan et rimelig interessant teknik piece til at lave sådan den her dims. Men igen ved jeg ikke rigtig, hvad det skal forestille. Og så har vi simpelthen endnu en tomandsbås. Vi har simpelthen også lige nogle lys herude. Men i hvert fald har vi simpelthen endnu en tomandsbås. Og ja, den her tomandsbås er simpelthen Greedo og Han Solos tomandsbås. Eller i hvert fald den bås, de sidder i Star Wars A New Hope, hvor Han Solo simpelthen skyder Greedo, som selvfølgelig også er en virkelig, virkelig ikonisk Star Wars scene, og ja, der er stadig også nu i dag i Star Wars Community debat om, hvem der skød først og sådan noget, så ja, det er på en måde sådan lidt et meme og sådan lidt en diskussion i Star Wars Community. Men i hvert fald skal det simpelthen forestille den bås, de sidder i Star Wars A New Hope, og ja, den er nærmest selvfølgelig ens med alle de andre båse, der er et lidt anderledes spor og et par få anderledes detaljer, men ellers er den her bås helt ens som de andre, undtagen at vi faktisk har en play feature i den her bås, hvor man simpelthen kan vælge, hvem der bliver skudt ved simpelthen at skyde en minifigur ud af deres sæde, og ja, man kan også vælge, at begge minifigurer faktisk bliver skudt, men i hvert fald er det rimelig fedt, at man kan vælge, at Han Solo for eksempel bliver skudt i stedet for Greedo. Det er i hvert fald rimelig fedt. Men i hvert fald, som I simpelthen kan se her, har vi nogle teknik pieces her omme bag på Mos Eisley Cantina, og så skal man simpelthen bare hive i en af dem. Man kan selvfølgelig vælge, hvad for en side man gerne vil hive i. Det passer selvfølgelig til hver sin stol i hver sin side, men nu hiver jeg simpelthen bare den her. Og så som I simpelthen kan se, falder Greedo ud over bordet, som han er blevet skudt. Og ja, det kan jeg selvfølgelig også gøre herover med Han Solo. Nu rører han så ned på en lidt anderledes måde. Men i hvert fald synes jeg bare, det er en virkelig, virkelig fed play feature. Og jeg elsker især det her med, at nogle gange rører minifiguren sådan ned i bordet, som I selvfølgelig også ser i Star Wars A New Hope.
Så har vi simpelthen endnu en af de her borde og stole, der simpelthen er udvendige i stedet for at være inde i en bås, som jeg synes er virkelig, virkelig cool igen. Vi har simpelthen igen også det her lille lys på det her bord, og så når vi simpelthen til vores sidste bås, som igen ligesom den første simpelthen er på sådan lidt sådan her en vinkel, så det er virkelig, virkelig cool, og jeg elsker virkelig også, hvordan den her åbning er på sådan en vinkel. Og ja, her indvendigt ser båsen lidt anderledes ud. Vi har simpelthen en af de her stole, vi også har set i alle de her tomandsbåse, så har vi simpelthen et bord med et lys på, men så har vi ellers så også bare sådan en helt standard Lego-stol. Men overhovedet synes jeg også, den her bås er virkelig fed. Og så har vi simpelthen også nogle trapper heromme bagved. Og ja, nogen vil måske tro, at de her trapper simpelthen var nogle trapper, der førte ud til en bagindgang. Men det er simpelthen bare de trapper, der er ved indgangen, når man selvfølgelig lukker eller klapper det her sæt sammen. Så ja, det er ikke nogle trapper, der fører ud til en bagindgang. Så nu er det simpelthen blevet tid til at snakke og kigge på minifigurerne, man får med i det her sæt. Og ja, jeg vil prøve at gøre det rimelig hurtigt, fordi ja, den her video er allerede i forvejen sindssygt, sindssygt lang. Så jeg vil virkelig prøve at gå hurtigt over de her minifigurer i forhold til, hvad jeg plejer. Så de første minifigurer, vi simpelthen tjekker ud, er simpelthen en masse af de her helt nye og exclusive til det her sæt, Aliens. Så de første to minifigurer, vi simpelthen starter med at tjekke ud, er simpelthen Ponta Barber og Dr. Cornelius Everson, og ja, jeg kommer nok til at sige mange af de her minifigurer-navne helt forkert i den her video, men i hvert fald er det bare virkelig, virkelig fedt endelig at få de her to karakterer i minifigurform, og ja, jeg elsker virkelig Ponta Barbas hoved. Det er et virkelig, virkelig fedt, helt nyt moldet hoved, og ja, Everson har også det her virkelig, virkelig fede ansigt, hvor han simpelthen er blind på det ene øje, og hvor hans hud er sådan helt ødelagt. Han ser bare virkelig, virkelig fed ud. Så har vi simpelthen Momar Nadon, som er en virkelig, virkelig fed minifigur. Elsker virkelig det her moldet hoved. Så har vi simpelthen Hertel Calfash, som er en Trandoshan, og ja, elsker virkelig hans moldede hoved i den her tanfarve. Så har vi simpelthen også Labrador med de her virkelig, virkelig fede horn, også med den her virkelig fede sorte kappe. Så har vi simpelthen Cape, som er den her flagmus minifigur med de her små ben. Så har vi simpelthen Grandida, aka The Imperial Spy, og ja, grund til at kalde ham The Imperial Spy er simpelthen fordi han er en Imperial Spy, og ja, det hedder han simpelthen også i Lego Star Wars The Complete Saga. Og ja, det er det også en virkelig, virkelig fed minifigur med den her hætte, kappe og den her snabel. Og ja, det er også en rimelig interessant minifigur, fordi ja, som I kan se, sidder den her snabel simpelthen bare på et ansigt, hvor der ikke er noget printing på. Og så har vi simpelthen en Java med en af de her sådan stødpistoler. Så har vi simpelthen også Greedo, som ser virkelig, virkelig fed ud. Elsker hans color scheme, især med sådan den her lyseblå farve. Den er bare virkelig fed. Så får man simpelthen også tre Biff Musicians med i det her sæt. Og ja, alle de her tre figurer har de her virkelig, virkelig fede moldede hoveder. Og ja, så har de alle tre også de her virkelig fede instrumenter som accessories. Så får man simpelthen også C-3PO og R2-D2 med i det her sæt. Og ja, det er selvfølgelig bare de helt standarde minifigurer, vi har set masser af gange i masser af vis af Lego Star Wars sets. Så får man simpelthen også Han Solo og Chewbacca med i det her sæt. Elsker virkelig Han Solos hairpiece. Og ja, så ser Chewbacca også bare så sindssygt fed ud med det her moldede piece, vi også har set i mange år. Og så får man simpelthen også Wooho bartenderen med, og Luke Skywalker, som også er to rigtig, rigtig fede minifigurer. Luke har også lige sit lysværd, og Wooho har en blaster. Og så simpelthen som de sidste tre minifigurer i det her sæt, får man for det første simpelthen Ben Kenobi med det her virkelig fede headpiece, et virkelig, virkelig fedt blåt lysværd. Og så får man simpelthen to sandtrooper. Den ene har simpelthen bare sådan en sort pauldron, og den anden har simpelthen en orange. Og ja, det her det skal simpelthen forestille en squad leader, som man simpelthen kan se, fordi han har den her orange pauldron. Og ja, jeg elsker virkelig de her stormtrooper. Altså, de er sindssygt fede i min mening. Så nu er det simpelthen blevet tid til at snakke om, hvad jeg overhovedet synes om det her sæt, om valuen er god, og så sidst men ikke mindst, om jeg kan anbefale det her sæt til jer guys derude. Så overhovedet, som jeg har hørt igennem hele den her video, elsker jeg virkelig alt ved det her sæt. Så for det første, elsker jeg virkelig Mos Eisley Cantina. Det er bare en sindssygt detaljeret og fed bygning udvendig. Der er bare så voldsomt mange små detaljer udvendigt. Og så er der selvfølgelig også sygt mange detaljer indvendigt. Der er også masser af easter eggs indvendigt og udvendigt. Og ja, så elsker jeg også, at de her døre kan åbne og lukke. Og ja, generelt elsker jeg bare virkelig alle featuresne, der er i det her sæt. Der er ikke sygt mange, men dem, der er her, er bare så sindssygt fede. Det er også virkelig, virkelig fedt, at man får de her to Mos Eisley bygninger med. Og ja, de er også bare så vanvittigt detaljerede og fede. Og ja, så får man selvfølgelig også de her to speeder med. Og ja, begge speeder er virkelig, virkelig fede og virkelig, virkelig unikke
i forhold til andre Lego Star Wars biter. Og så er minifigurerne i det her sæt også bare sindssygt, sindssygt fede. Det er en virkelig god selection. Og ja, de er alle sammen sygt detaljerede, og jeg elsker alle de her aliens. Og så sidst men ikke mindst, elsker også virkelig den her dewbag, man får med i det her sæt. Men er valuen så god i det her sæt? Og ja, jeg vil faktisk sige, at valuen er god, hvis man simpelthen køber det her sæt inde på ProShop. Hvis man køber det her sæt inde på Legos hjemmeside, er valuen ikke forfærdelig eller noget. Jeg vil bare sige, at den er okay for 3.100 kroner. Men selvfølgelig er valuen bedre inde på ProShop, hvor den simpelthen koster meget mindre. Altså hvor den kun koster 2.400. Det siger bare lidt sig selv. Og ja, inde på ProShop synes jeg faktisk, at valuen er virkelig, virkelig fantastisk i forhold til alt, hvad man får med i det her sæt. Altså 2.400 kroner er stadig mange penge, men man får også rigtig, rigtig meget for sine penge i det her sæt. Både Mos Eisley Cantina, alle minifigurerne, de her to landspeeder, og selvfølgelig også de her Mos Eisley bygninger. Så ja, man får rigtig, rigtig meget for 2.400 kroner. Så ja, valuen er god inde på ProShop. Og så er vi simpelthen nået til det endelige spørgsmål, som selvfølgelig er, om jeg kan anbefale det her sæt til jer guys derude. Og ja, de fleste har nok allerede regnet ud, hvad mit svar kommer til at blive. Og det kommer simpelthen til at blive, at ja, selvfølgelig kan jeg anbefale det her sæt til jer guys derude. Fordi ja, som jeg har sagt igennem hele den her video, er det bare et så vanvittigt, vanvittigt fedt sæt. Så ja, hvis man er en stor Lego Star Wars fan, eller faktisk bare en Star Wars fan, så burde man virkelig hoppe ind og købe det her sæt lige med det samme inde på ProShop. Så ja, jeg kan virkelig godt anbefale det her sæt. Det er nemlig så voldsomt, voldsomt fedt. Så det var simpelthen alt for den her video, guys. Og ja, undskyld, at den blev så lang, men altså, det er virkelig svært at lave en kort video, når man skal snakke om sådan her et kæmpe, kæmpe Lego Star Wars sæt. Og ja, jeg har faktisk allerede klippet en masse ting ud, altså for den her video, fordi ja, hvis den her video ikke var blevet klippet så meget i, som den simpelthen gjorde, så ville den simpelthen have varet endnu længere, end den allerede gør i forvejen. Men jeg håber selvfølgelig stadig, at I synes, at den her video var fed og sjov at se. Jeg synes, den var vidunderligt fantastisk at lave. Og ja, jeg håber virkelig, at I vil give den her video en masse support, såsom at smadre den like-knap og subscribe til min kanal, hvis I allerede er subscribet, så vil jeg blive voldsomt taknemmelig, fordi ja, jeg har bare brugt så sindssygt, sindssygt lang tid på den her video. Så jeg håber virkelig, at den får en masse, masse support for jer guys derude. Og ja, så håber jeg ellers bare, at vi ses i næste video, guys. Bye bye!